2 liter, kan jeg godt sige det. Ja. Der er det sådan lidt brødre på det punkt der, eller hvad? Ja, jeg kan det godt. Det er ikke en sådan, det er næsten lidt over. Nej. John? Hvordan går det med Søren dernede? Søren går det hen og laver alt noget. Fanger ingenting? Nej, jeg har lavet det her. Og jeg skulle lige køre det videre under fisk, men hvad